Jeg efterser, reparerer og genopbygger de køretøjer, vi har i på værkstedet. Og det er ikke helt almindelige køretøjer, våbenmekaniker Michael Olsen taler om. I det enorme værksted på Antvorskov Kaserne arbejder de på panserinfanterikøretøjer, som de danske soldater bruger i Afghanistan. Her går man ikke på kompromis med sikkerheden. Det er et forholdsvis nyt system. Det er et par år gammelt, som soldater til hjælp til soldaterne. I stedet for at de står bag ved våbnene, så er de nu bag en skærm, hvor der er termisk sigte, og der kan skille kold og varm. De kan zoome, og det er en stor hjælp, når de skytten her skal bistå sine kammerater ude i felten. De nye ambulancer til styrker nede i Afghanistan, som vi er ved at klargøre til dem, til afløsning af det, de har dernede. Jeg beskæftiger mig med, det er reparation af de her jalousiskab. Det er slanger, det er beslag, det er borgen, det er små skabe, det er sæder. Der er ikke nogen vinduer herinde, der er kun bitte små skuehuller her med både skudsikker og springsikker glas i. Og der er kameraer udvendigt, og det er for at gøre kabinen så sikker som muligt. Sidste år var vi faktisk nede og klargøre nogle køretøjer, for at vi kunne ikke nå det herhjemme, så var vi nødt til at tage det ned et stort hold, så de kunne være klar til soldaterne, de skal i gang. Det vi gerne vil have, det er jo, at når det kører ud herfra, så er det vores faglige ekspertise har gjort, at køretøjerne er færdsel sikkerhedsmæssigt i orden, men også sikkerheden for soldaterne, eksempelvis i Afghanistan. En gang imellem så er det noget stort og håndterligt nå, og så andre gange i specielt i våbensystemerne, jamen, så er vi nede i små ledninger og små detaljer og sådan noget. Og det er lidt fascinerende. Det er en rimelig alsidig arbejdsplads. Jeg går til mig at se lidt om kleinsmeden, da det også er et godt gammelt fag, som man ikke hører så meget om.